Så står vi her igen. Sidste søndag er fejret i et flot europaparlamentsvalg. Med fremgang til venstre, fordobling af vores mandater, ja faktisk det bedste EU-valg nogensinde for vores parti Venstre. Partiets festdag, grundlovsdag, og jeg lovede, at der skulle komme mad på træerne. Og det har været den smukkeste, flotteste valgdag nogensinde i Danmarks historie, også den varmeste. Der kan vi igen glæde os over, at Venstre har fået fremgang. Vi har fået et fantastisk flot valg. Men magten skifter. Og derfor ringede jeg tidligere i aften til Mette Frederiksen og fortalte hende, at jeg i morgen kl. 11 agter at gå til hendes majestæt dronningen for at orientere hende om valgets resultat. På baggrund af valgresultatet vil jeg indgive regeringens afskedsbegæring, og jeg vil foreslå dronningen at indkalde til en dronningerunde i morgen, så de forskellige partier får lejlighed til at udtale sig om den parlamentariske situation. Regeringen fortsætter naturligvis som forretningsministerium, indtil en ny regering er udnævnt. Over for dronningen, der vil Venstres repræsentant, vores næstformand Christian Jensen og vores gruppeformand Karen Ellemann anbefale, at der dannes en regering under min fortsatte ledelse med ambition om at bygge bro over midten i dansk politik. Jeg har sagt det mange gange i valgkampen. Jeg sagde det også til en forfatter før valgkampen. At de erfarne, ansvarlige midterpartier bør overveje, om det rigtigste er at lade yderfløjene i dansk politik have de afgørende mandater, eller om det er klogere at bygge bro over forskellighederne inden på midten af dansk politik. Række ud efter en positiv vision for Danmark, hvor vi investerer mere i velfærd, hvor vi driver den grønne omstilling, gør vores samfund mere bæredygtigt, giver et bidrag til, at verden også bliver grøn og mere bæredygtig, hvor vi sikrer danske arbejdspladser, hvor vi opretholder ansvarlig økonomisk politik. Yeah!